populære trick, som kaldes for The Irritationer. Det er et godt trick, hvis du vil virke stresset eller nervøs, eller bare vil irritere dine modstandere. Det du gør, det er, at du deler jetonerne på til for en, som du beholder, og så vender du den mod de andre. Hvis du gør det her tilrækkeligt hurtigt, vil det frembringe en rigtig irriterende lyd. Og du bliver bare ved og ved, indtil du driver dine modstandere til vanvid og vinder på den.